Fuck. Ikke Rush Reload, det er ikke lige. Den hvad jeg tror du havde? Get driven. Altså, Get driven. Get er driven. det US Small, vi spiller på? Jeg tror, vi spiller mod EU Small. Det har et rimelig godt map. Det er det map, jeg har sendt. Ja, nice. Sounds good. Okay, du skal lige Nelgon, han Nej. Du er ikke død til Saxo. Han så mig. Du er ikke bare død, han blev skidt på. Altså, hvordan har du græmt ham? Jo, han har mættet. Nej, Saxo er ikke med Du dig. stod jo og gemte dig. Saxo var bitch. Saxo han er ikke fucking med dig. Hvad er det for et whiff, det der, Jonas? Vis os lige, du har 55 kills mod den. Nej, det gør du ikke. Hvor er han henne? What? Jeg kunne ikke... What? Det var 49 Jeg lægger tommer ikke skærm, mærke det til der. det. Fuck, jeg blev skidt